Hej, mit navn er Gry Trust Mertz. Jeg er erfaringskonsulent, eller peer-konsulent kan man også kalde det. Og i den forbindelse, der har jeg været så heldig, at jeg har været med på et enormt spændende kursus, som blev faciliteret af peer-partnerskabet. Så nu kan jeg kalde mig inddragelsesfacilitator. Og på det her kursus, der lærte jeg blandt andet noget om et rigtig godt støtteredskab, når man skal til møde. Sådan at et møde det kan blive en god oplevelse. Og det her redskab, det hedder personlige statements. En rigtig god ting ved det her kursus som inddragelsesfacilitator, det var, at man som deltager faktisk forpligter sig til at dele sin viden omkring de her personlige statements, sådan så det kan komme ud og gå og være en god metode for både borgere, mennesker, beboere, patienter, men også for de fagpersoner, der skal hjælpe os. Så den måde, jeg har valgt at sørge for, at jeg får udbredt kendskabet til personlige statements, det er ved at lave den her lille video- og lydoptagelse. Og endelig bare del den i jeres netværk, fordi jo flere der ved noget om det her, jo bedre. Jeg tror, vi alle sammen kender til det der med at være nervøs, før vi skal til et møde med det offentlige. Mange gange så er det jo nogle rimelig store ting, der står på spil for os som borgere. Ikke? Det kan handle om vores forsørgelse, det kan handle om bolig, det kan handle om vores fysiske eller psykiske helbred. Og alene det, at det er sådan nogle vigtige ting, det kan jo gøre, at man på forhånd bliver sådan noget knudet, når man skal afsted til sådan et møde her. Nu er jeg sådan en person, der snakker i nord, syd og øst og vest, som I godt kan høre. Og jeg kan for eksempel komme til at overforklare til sådan et møde, og så bliver måske hovedessensen af det, jeg gerne vil sige, den drukner i den der ordflom, og så sidder jeg bagefter med en følelse af, jamen, fik jeg egentlig sagt det, jeg gerne ville? Forstod de egentlig, hvad det var, jeg gerne ville have deres hjælp til? Og omvendt, så er der måske andre, som er meget mere sådan stille og introverte af natur, og det kan være, at de bliver helt overvældet af, når man sidder foran efter op til flere sagsbehandlere for eksempel, eller læger, sygeplejersker, sundhedspersonale, hvad det kan være. Sådan så man faktisk slet ikke får sagt det, man gerne vil, og igen så går man fra det her møde med en rigtig træls følelse i maven. Og det er det personlige statement, som måske kan hjælpe med, at det ikke bliver på den måde. Nu skal vi jo lige høre lidt om, hvad er de her personlige statements så helt konkret for noget. Altså, det er en måde at præsentere sig selv og de ting, som er vigtige for en selv til mødet, og hvad det er, man ønsker hjælp til, og hvad det færdige mål med den her hjælp, det skal være. Og det lyder måske ikke så simpelt og lige til, men på den her måde, det bliver stillet op på i personlige statements, der bliver det faktisk ret enkelt. Og det er fordi, at man har det her meget fine talepapir, vil jeg kalde det, hvor man får skrevet ned nogle stikord til sig selv. Og det kan også med fordel faktisk uddeles til de andre mødedeltagere, eller måske lige frem endda sendes på forhånd, sådan så folk de er forberedt på, jamen, hvad er det egentlig, du gerne vil snakke om, fordi det her møde handler jo om dig, det er faktisk dig, der er hovedpersonen. Vi kan jo starte med at bruge mig som eksempel. Hvis man nu sidder og kigger på det her papir, det her forberedelsespapir, så kan man ligesom følge med i, hvad det er, jeg siger. Jeg skulle til mit første møde med min nye psykiater, som jeg havde ventet på i 1,5 år mere faktisk. Fordi jeg gerne ville genudredes, fordi jeg var i tvivl om jeg i virkeligheden havde den rigtige diagnose, og dermed også, om jeg fik den rigtige psykoedukation og den rigtige medicinering osv. osv. Og jeg var rigtig nervøs, fordi det var meget, meget vigtigt for mig. Jeg ville jo ønske, at jeg havde haft den her viden om personlige statements på daværende tidspunkt, men det havde jeg ikke. Havde jeg nu haft det, så kunne jeg jo have gjort følgende. Sådan introducerer jeg mig selv. Jeg er mor, jeg er farmor, jeg er kæreste, jeg er en farverig og livsglad og udadvendt, viljestærk kvinde, men jeg er også svært traumatiseret, og jeg lever med permanente kognitive skader. Det er vigtigt for mig at få det optimale ud af de ressourcer, jeg har, og tage ansvar for mine issues, og det er vigtigt at få nærende aktiviteter ind i mit liv. Jeg vil gerne have hjælp til en genudredning og en vurdering af min medicin, og eventuelt terapi. Jeg har brug for støtte til at holde fokus under processen, og jeg har brug for omsorg i forhold til PTSD og angst for at blive fejltolket.
så jeg kan få det bedre, få det bedste ud af mit liv og mine relationer, måske få flere kræfter, eller blive bedre til at økonomisere bedre med dem, jeg har. Jeg vil også gerne blive bedre til at føle selvkærlighed og selvomsorg over for mig selv i forhold til skyld og skam og svigt og mine dårlige eksekutive funktioner. Så sådan kogt sammen, så kan man sige, at de 4 spørgsmål, de hænger sammen på den her måde. At man får præsenteret sig selv som person, og ikke en sygdom, et problem eller lignende, man faktisk prøver at gøre det på en positiv måde, der fortæller noget om, hvordan ens liv det generelt ser ud. Man får sagt, hvad det er, der er vigtigt for en selv, og man får fortalt, hvad det er, man ønsker hjælp til fra de her andre mødedeltagere, for at man kan, hvad det så er, man egentlig gerne vil med sit liv, ikke også? Hvad er det, den her støtte skal gøre muligt for en, sådan ideelt set. Jeg kunne jo for eksempel have taget det her talepapir med til det første møde med min psykiater, og endnu bedre, så kunne jeg måske have sendt det til ham på forhånd, sådan så han var forberedt på, hvad det egentlig sådan var, jeg synes, den her første samtale, den skulle handle om. Personlige statements er jo et rigtig godt recovery-orienteret støtteredskab, fordi det er med til at give empowerment, og det er med til at sørge for, at det er den person, det handler om, der kommer i centrum, personorientering, ikke også? Og man føler sig helt klart bedre tilpas og stærkere og mere som herre i sit eget hus, hvis man ved, at man har fået sagt det, man gerne ville, og selvfølgelig også helst opnået det, man gerne ville, eller i hvert fald dele af det, man gerne ville, når man går fra et møde. Men det er jo ikke det eneste redskab, man kan bruge. Der er andre gode redskaber, som det godt nok ikke lige handler om nu her, lige i den her lille tale, men som jeg alligevel lige vil bringe ind. Og det ene, det er de 10 H'er, og det andet, det er åben dialog. De 10 H'er, det er noget, som overlevelsesguiden, der handler om autisme og ADHD, har udviklet, men det kan sagtens hjælpe, uanset om man lider af autisme eller ADHD, eller alt muligt andet forskelligt, eller man slet ikke lider af noget som helst. Fordi det er altid en god ting, for eksempel at vide, hvad er det egentlig, jeg skal lave? For eksempel, hvad er det her møde, det går ud på? Hvorfor er det, jeg skal lave det? Hvordan skal jeg lave det? Hvor skal jeg lave det? Hvornår skal jeg lave det? Hvor længe skal jeg lave det? Hvem skal jeg lave det sammen med? Hvor meget skal jeg lave på forhånd, eller til mødet, eller til aktiviteten? Hvem kan jeg få hjælp af? Og hvad skal der så ske bagefter? Personlige statements kan jo også være en rigtig fin forberedelse til for eksempel et åbent dialogmøde. Og åben dialog, det er der jo nogen, der kender rigtig godt, fordi heldigvis er det noget, der er ved at blive udbredt i rigtig mange kommuner over hele landet. Men der er sikkert også nogen, der ikke kender så meget til det. Hvis jeg skal prøve at forklare sådan lidt kort, hvad det er, så er det en mødeform, der er med til at sikre, at den, det handler om, vitterligt får sagt i fred og ro, hvad der er vigtigt for hun at snakke om. Og det kan jo ofte være et rigtig svært emne. Og så er der nogle andre deltagere med, det kunne være nogle familie, det kunne være venner, det kunne være nogle fagprofessionelle omkring den her person. Og så er der en mødeleder, der sikrer, at alle får taletid, og i hvert fald i særdeleshed den person, det handler om, får taletid, og hvor de andre de så sidder som reflekterende teams, eller det lyder så fancy, men en gruppe, der så får tid og rum til at snakke om, mens at den, det handler om, hører på det, jamen, hvad var det så egentlig, der blev sagt? Hvad var det, der var vigtigt for vedkommende? Og det er en god måde, sådan så folk de ikke ryger i totterne på hinanden, selvom det handler om noget svært, og til at sikre, at alle bliver set og hørt. Og selvfølgelig så kan personlige statements rigtig godt bruges til også indgangen til sådan et åbent dialogmøde. Jeg håber, at den her lille præsentation, den har givet jer lidt en idé om, hvad personlige statements er for noget. Og her kan I jo se, og selvfølgelig frit downloade, arket til personlige statements, som I kan udfylde. Og også de 10 H'er, som jeg også lige tænker, dem tager vi med også. Vis det til jeres venner, vis det til jeres nabo, vis det til jeres bostøtte, støtte kontaktperson rundt omkring, sådan så endnu flere får kendskab til det. Brug det til jeres næste møde, og se om det giver en lidt bedre tilfredshedsfølelse efter mødet, og om I synes, at det har gjort en positiv forskel. God fornøjelse med personlige statements.